Så vi er kommet for at se det her. Men da vi kom op, blev vi overfaldet med folk, der skulle have billeder. Så vi har fået frugt. Ja, en hel masse frugt. En masse frugt, vi ved ikke, hvad det er. Nej. Nu er vi nødt til at slette det med os. Fordi jeg har stadig heromme i, hvis man kan vende, heromme i baggrunden. Der står en hel en gruppe, vi fik billeder med. Ja.